Peter, i dit daglige arbejde med mennesker, patienter og sundhedsprofessionelle og politikere osv., hvad er så det, folk taler mest om inden for sundhed lige nu? Jamen, det er jo kost, rygning, alkohol og motion, og det er et meget indskrænket billede. Det er jo rigtigt, at vi danskere, vi er stort set dem i Europa, der dør først, og det gør vi først og fremmest på grund af rygning. Så skulle man gøre noget ved danskernes middellevetid, så er det rygning, alkohol, motion, kost, og så kommer alle de andre ting. Men vi er nødt til at se det i et langt større perspektiv. Vi er nødt til at se hele mennesket. Det hjælper ikke, at man tror, at løsningen er at mase grøntsager ned i halsen på folk, eller løbe maratonløb, eller i hvert fald træne til maratonløb. Man er nødt til at se på danskernes mentale sundhed. Så det der med, at der er den fysiske sundhed, altså kost, rygning, alkohol, motion, men der er også den følelsesmæssige sundhed, den mentale sundhed og den spirituelle sundhed. Hvis man ikke ser hele mennesket, så flytter vi os ikke. Og hvad er den økonomiske byrde for samfundet og for virksomheder og også de personlige økonomiske konsekvenser af, at det står så skidt til, som det gør? Altså nu går jeg jo altid mere op i det enkelte menneske end, nationaløkonomien. Jeg har ikke overblikket over nationaløkonomien, men der er ingen tvivl om, at så mange 100.000 af danske kroniske syge osv., det belaster vores økonomi helt enormt. Men det er egentlig det mindste af det. Det, jeg synes, der generer mig allermest, det er mennesker, der lige pludselig mærker, de har haft et helt liv. De har været fra starten et af de mest privilegerede mennesker på hele kloden, hvis man ser på de muligheder, vi har. Og så fordamper det hele i kronisk sygdom og en masse skrammel og stress og hvad ved jeg, at man ikke har fået mere ud af livet, man har. Og det er også et af de steder, hvor jeg synes, den integrerede medicin byder ind med en masse værktøjer. Og hvordan ser du på integreret medicin? Hvordan tror du, det kan hjælpe mod nogle af de værste kroniske sygdomme, som mange patienter lider under? Altså, det er jo faktisk Shelley, der har åbnet mine øjne for den integrerede medicin. Jeg har jo altid sådan mest som læge har fokus på kost, rygning, alkohol, motion og så stress. Men det der med, at man ser hele mennesket, at man for eksempel indser, at den største stressfaktor i øjeblikket for danske kvinder, der er de mest stressede overhovedet, det er økonomi. Altså, det indgår jo også i Shelleys tanke, at man ser mennesket, hvad er dine allerstørste problemer? Og så laver man en handlingsplan for de største problemer. Ikke for et organ, der er sygt, eller for et menneske, der ikke løber så meget, som han eller hun burde, men for de reelle ting, de ting, der vækker os om natten. Det er dem, man tager fokus i og skaber handlingsplaner for. Man ser det enkelte menneske. Jeg synes, tanken er fuldstændig rigtig. Hvad er efter din mening mulighederne for at etablere egentlig en integreret medicinsk behandling i Danmark? Tiden, den er der nu her. Der er selvfølgelig altid nogen, der sover. Der er masser af danskere, der sover. Der er også masser uden for Danmark, der sover og ikke forstår det her, som stadigvæk tror, at økologiske grøntsager, det er svaret på al ondskab. Men dybest set, så er jeg temmelig sikker på, at alle kan mærke, at there is an elephant in the room. Alle mennesker, rigtig mange mennesker på kloden, føler sig presset. Og det der pres, det er jo ekstremt nuanceret. Det har ikke bare noget med grøntsager eller økonomi eller motion at gøre. Det er meget mere kompliceret. Og det der store pres, det der bliver, det der virkelig smadrer danskernes livskvalitet i de her år, det kan man kun rydde op i ved at se hele mennesket. Og der findes kun et værktøj, og det er den integrerede medicin. Hvad er dine drømme og håb for en fremtidig sundhedsbehandling af danskere? Jeg håber først og fremmest, at vi i DR kan få cheferne med på at lave et tv-koncept, hvor vi fokuserer på hele mennesket. For det er jo den måde, det er jo det, vi kan, når vi massekommunikerer. Så kan vi få danskerne med og inspirere med den her tankegang. Men jeg er sådan set temmelig sikker på, at ligegyldigt om DR kommer med på den her vogn eller ej, så kører det her løb nu. Det ligger i tiden, det ligger lige under overfladen. Vi vil ses som hele mennesker, og løsningen er at se danskerne som hele mennesker, hvis man skal hjælpe dem med de sundhedsmæssige problemer, de har. Så det kommer under alle omstændigheder. Jeg tror bare, at Shelley, hun er først med det.